jeg har altid vidst, at jeg på et eller andet tidspunkt skulle skrive en sang. Altså når jeg er i en eller anden stemning, eller der sker et eller andet i mit liv, så skriver jeg en sang. Eller hvis jeg ser en film, eller et eller andet, der rører mig på en eller anden måde, så synes jeg, at der er mange kunstnere. Der er nok mange af jer, som der maler, der måske også bliver inspireret på den ene eller anden måde til at lade dig komme ud på læreren. Så, og så stod jeg oppe i mit lille nye øvelokale på mit loft i vores nye gamle hus, og så spillede jeg pludselig den her. Jeg tænkte, det kan da godt til en sang med. Og så begynder at synge lidt. Det er sådan, jeg plejer at køre. Og så er der en sang, måske 2 minutter. Og det var der også her. Den er Du er ikke her. Okay.